Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg sige tusind tak for de 10 subs. Og ja, jeg er blevet klippet, som I nok kan se. Og så vil jeg så lave en 10 subs special. Og vi laver sådan en, jeg er inspireret af Alexander Husum, hvor vi har 3 challenges, vi skal klare på 40 sekunder. Jeg tror det er sådan. Nå, sådan gør vi det i hvert fald. Så ja, lad os komme derhen nu. Okay. Vi har min iPad her til at tage tid, og så skal vi spise agurk, drikke citronsaft, spise chili, og så har jeg mælk med til chili. Så ja, jeg klipper jeg lige hen til, når jeg tager tid nu. Sådan, jeg har sat det op til 1 minut nu. Jeg synes, altså, jeg kan ikke. Så ja. Vi går i gang på 3, 2, 1, nu! Jeg kan slutte. Nej, den gider jeg ikke snart. Kontrol sig. Alt det der sådan er godt. Chili. Den var stærk. Okay. Der er 5 sekunder tilbage. Jeg nåede det. Men jeg går op. Nej, ikke. Nå. Jeg tror, det var alt for den video. Smid et like, hvis I gerne vil have flere videoer af sådan nogle her. Så ja, vi ses. Kom nu.